I dag vil jeg snakke om Sonys nye survival horror-agtige spil Extermination. Får du brug for nye underhylder, eller er det bare en fuser? Extermination bliver markedsført som et panic-action-spil. Men sandheden er, at det har sine rødder i survival horror-genren, der blev opfundet af Resident Evil-serien. Men det er et interessant spil, fordi det åbenbart har haft mange forskellige inspirationskilder. Blandt andet er historien en blanding af Resident Evil, som jeg har nævnt allerede, og John Carpenters film fra 1982, The Thing. Spillet finder sted på Antarktis, hvor der går et eller andet rivende galt på en research-base. Du er Navy SEAL-soldaten Dennis Reilly, der sammen med din makker bliver sendt ud for at finde ud af, hvad der er gået galt. Et lille stykke ind i spillet gennemgår din makker en grufuld og ret blævere transformation, så du indser, at alt måske ikke helt er, som det skal være. Roger! Dennis! Help me! Dennis! Og her går jagten, eller rettere flugten, ind. Gameplayet minder meget om en blanding mellem Metal Gear Solid og Dino Crisis. Dennis bevæger sig smidigt og hurtigt og reagerer prompte på dine input. Han er heller ikke så klodset som Jill og Chris og de andre fra Resident Evil-serien. Der er også blevet tilføjet et Tomb Raider-element, i det at Dennis har evnen til at hoppe over kløfter, gå armgang, lave rullefald og kravle op og ned af stort set alting. Dette tilføjer en helt ny dimension til den slags spil, og det kunne Capcom godt tage ved lære af, og burde sådan set implementere det i deres Resident Evil-serie. En anden rigtig fed feature er, at du kun har ét våben hele vejen igennem spillet. Du finder altså ingen nye. Det er ikke så ringe, som det lyder, for på din færd gennem spillet vil du finde nye dele til dette våben, hvor du kan kombinere dem for at lave et mere kraftfuldt våben. Det ødelægger selvfølgelig spændingen i at finde flere og mere destruktive våben senere frem i spillet, men det er nyskabende, og det skal det have ros for. Nu kører spillet jo i fuld 3D, ligesom Resident Evil Code Veronica X, som snart kommer til PlayStation 2. Men i stedet for et cinematisk kamera, der følger din person automatisk, ligesom i Resident Evil, så kan du i Extermination selv vælge, hvor kameraet skal stå. Du kan være så uheldig, at kameraet stiller sig lige bag ved en jernstolpe, så du ikke kan se, hvad der foregår foran dig. Det er rigtig irriterende, for det betyder, at du skal til at vende kameraet, og det tager masser af tid, især i en skudduel. Det kan dog ikke rigtig måle sig med Resident Evil, hvad angår charme, kaliber og ren chokfaktor. Men Extermination vælger en anden vej. For det kan godt ske, at det ikke er så skræmmende, men det er til gengæld et ret forstyrrende spil. Hele vejen igennem spillet har du en foruroligende følelse af, at der snart sker et eller andet grusomt. Det er navnet Panic Action og ikke Survival Horror. Grafikken er enormt flot og minder her igen meget om Metal Gear Solid, men også Dino Crisis, da de begge to kører meget den samme grafiske stil, både hvad angår baggrund og figurer. De forskellige hovedpersoner er meget flot detaljeret, og monstrene er endnu mere klamme end en grøn snotklat. Musikken er der sparet på, men den er flot, og den spiller kun i intense situationer. Det er faktisk godt, for det giver en god følelse af stilhed før stormen. Men på trods af det er Extermination et godt og på mange måder nyskabende spil, og jeg kan godt anbefale til fans af Resident Evil og Dino Crisis. Men hvis din pengepung er meget let, så overvej lige at Resident Evil Code Veronica X udkommer om få uger.